Okay. Den her video, den handler om, hvordan man udleder fordoblingskonstant for eksponentiel sammenhæng. Så lad os lige skrive eksponentiel sammenhæng. Så det er altså eksponentiel sammenhæng, som vi stadigvæk er i gang med. Og lad os lige skrive en eksponentiel sammenhæng op, så vi lige ser, hvordan det er, den ser ud. Og eksponentiel sammenhæng, den hedder y lige med b gange a i x'te. Og det vi altså som sagt det kigger på her, det er fordoblingskonstanten. Udledning af fordoblingskonstant. Og det skal siges, at fordoblingskonstant eller halveringskonstanten, den kan udledes på stort set samme facon, meget meget nemt. Så men jeg viser altså kun fordoblingskonstanten her. Og formlen er jo altså, at fordoblingskonstanten er lige med logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a, hvor a er jo altså den her fremskrivningsfaktor, som altså indgår op i vores eksponentielle sammenhæng. Okay, så lad os kigge på udledningen, og inden vi lige går i gang med udledning, så skal vi lige have noget forhåndsviden på plads. Så lad os skrive det her, forhåndsviden, som altså er nødvendig for at ligesom forstå det her. Og den forhåndsviden, vi skal bruge, det er altså noget med potensregneregler. Og det er den potensregneregel, vi skal bruge, det er altså den, der siger, at hvis jeg har a opløftet i p'le, divideret med a i q'le, så er det lige med a i p minus q'le. Så skal jeg også bruge en logaritmeregneregel, som siger, at hvis jeg tager logaritmen til a i p'le, så er det det samme som logaritmen til a gange p. Den skal vi også bruge. Så lad os gå i gang med selve udledningen. Så lad os lige skrive det her en gang. Her har vi altså udledningen, som starter her. Og vi ved jo, at det her med udledning eller fordoblingskonstanten, det har noget at gøre med, selvfølgelig er den her eksponentielle sammenhæng, så lad os lige starte med at skrive den op. Som altså er y lige med a gange, eller b gange a i x'te. Og så ved vi jo, at den her sådan, fordoblingskonstant, den fortæller noget om, hvor meget skal x vokse, for at y fordobles. Så lad os prøve at skrive det op en gang. Så vi er altså på jagt efter et eller andet, hvor at, hvis jeg tager og lægger den her fordoblingskonstant til min x-værdi, nu lægger jeg den til her, så skal det svare til, at min y den er blevet dobbelt så stor. 2 gange y har jeg så stående her. Det er det, jeg ved. Og så lad os prøve at tage de her to ligninger her og dividere med hinanden. Så vi får det samlet i en ligning. Så vi laver lige et divisionstegn her. Divisionstegn her. Og så skal vi lige have fjernet det ene lige med tegn her, så vi kun har et lige med tegn. Sådan der. Så laver vi lige et enkelt bare i stedet for. Sådan, som altså ligger her. Så. Og hvis vi kigger på de her to ligninger, vi dividerer med hinanden, så kan vi jo se, at vi kan forkorte b ud, og vi kan forkorte y ud. Og det vi så har tilbage her, det er altså, at vi har 2 er lige med, og så står der a i x plus fordoblingskonstanten divideret med a i x'te.
Og der kan vi så bruge vores potensregneregel her, som fortæller os noget om, hvis vi har a opløftet i et eller andet, divideret med a opløftet i et andet, så skal vi bare trække de her eksponenter fra hinanden. Og det vil altså sige, at hvis vi bruger den regneregel her, så får vi altså, at 2 er lig med a x plus fordoblingskonstanten minus x, som altså kommer ned fra vores nævner det andet x her. Og så, altså, man kan sige, x plus fordoblingskonstanten er det, der svarer til p op i regneregelen, og x, det er det, som svarer til q. Og det trækker vi så fra. Så kan vi se, at de her x'er går ud, vi lægger x til, vi trækker x fra. Og det vi så har tilbage, som vi skriver hernede under, jeg skriver det hernede under. Det er altså så, at vi har, at 2 er lige med a i opløftet i fordoblingskonstanten. Lad os lige skrive det lidt, så der er lidt bedre plads her. 2 er lig med a i opløftet i fordoblingskonstanten. Så lad os tage logaritmen, bruge logaritmeregnereglen, så vi tager logaritmen på begge sider her. Og der ved vi jo så, at når vi tager logaritmen til sådan en potens, som er over på højre siden, så er det samme som at tage logaritmen til a gange med eksponenten. Så det vi faktisk får her, det er altså, at logaritmen til 2 er lig med logaritmen til a gange fordoblingskonstanten. Og så til sidst, så lad os dividere med logaritmen til a på begge sider. Så kommer der til at stå logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a er lige med fordoblingskonstanten. Og det var jo det, vi gerne vil frem til, så det her har vi altså vores resultat. Sådan der. Så det var udledningen.